Hej YouTube! Ja, dag. Jeg har lige startet en kanal her med mig og Spirit, som I kan se. Så det her er mig. Ja, og jeg har jeg har ikke lige startet en kanal, fordi jeg har spillet på den her i ret lang tid. Det der, hvor jeg har Spirit. Jeg har et ret godt tøj, og jeg er i ret højt level, ligesom Spirit. Men jeg tænker bare, at nok med mig, så lad os bare gå i gang med at lave nogle quests. Fordi jeg tror, det jeg kommer til at lave på den her kanal, det er, at så hvis I nu har problemer, så kan I gå ind og se, hvad det er, som jeg laver på den her quest. Og hvis jeg så kan I jo så prøve at se, om hvis I nu ikke kan finde noget af den quest, så kan I se, om jeg kan hjælpe jer ved, at jeg klarer questen. Jeg kommer ikke til at være sådan totalt, okay, og så skal I gøre sådan og sådan og sådan. Fordi det, jeg har tænkt mig at gøre, det er bare at lave questene og hygge mig med det. Men nu er der lige kommet sådan en cirkus herover, som jeg tænker, jeg kan starte med at lave nogle quests heroverfra. Så ham derovre. Han har en quest. Så lad os se, hvad han siger. Så skal vi vist rejse noget telt op, hva'? Det ser nogle ret mærkeligt ud lige nu, men det bliver nok bedre, skal jeg se. Ja, så hvad skal vi her? Hvad skal vi her? Hvad skal vi her? Hvad skal vi? Jeg kan ikke ramme. Hvorfor kan jeg ikke det? Jeg skal sikkert være det små. Okay. Så Spirit, det kan godt være, at jeg lige bliver nødt til at rykke dig her. Okay, så rejser vi da lige teltet op, altså. Det er meget godt. Altså, I kan jo skrive, hvis der nu er nogle af de quests, jeg har herinde. Jeg kommer nok til at lave nogle af dem off-cam også. Men I kan jo skrive, hvis der nu er en eller anden speciel quest, som I synes, at når jeg får den, så skal jeg optage den. Eller som I kan se herover, så kommer det her race. Sådan, der stod så godt nok om 1,5 time. Men eftersom at klokken den er 12:49 nu, så er der ikke 1,5 time, men der er nok nærmere 1 time og 10 minutter. Så optager jeg nok det race, fordi I kan se, at jeg har fundet bronze og sølv i et af racene. Men så håber jeg, at I vil synes om den lille video, som bare kommer til at være sådan en lille bitte video fra, jeg tilmelder mig det race der, imens jeg står og snakker med andre og sådan noget. Og så til racet det er slut. Så kan det være, at jeg laver nogle quests før eller efter. Nu må vi lige se. Jeg ved det ikke helt endnu, jeg har jo ikke prøvet det her før, som sagt. Så jeg vil lige være over med mig, hvis jeg synes, jeg laver mange fejl i det her. Ja, nu skal vi lige have Spirit med her. Nå jo, og Spirit han er sådan en Mustang, hvis ikke I vidste det. Og man kan altså ikke komme noget som helst på ham. Altså som i ingenting. Prøv at se. Hvis jeg vil have den her på, det kan jeg simpelthen ikke. Fordi Spirit han er sådan en fri hest, så han kan bare ikke få noget som helst på. Så skal vi til Silverglade. Men jeg tænker, at okay, vi kan faktisk lave en meget hurtigere måde. Så kan vi bare lige hurtigt gå derover. Nå jo, og hvis der er nogle race eller sådan noget, jeg gerne vil se mig lave, altså bare nogle af de små race, som nogle af dem, der er nede i målen og sådan noget, så kan I også skrive det som en kommentar til min video. Så bliver det også sat pris på, hvis I sådan, synes om, at jeg lavede den her kanal og ville hjælpe mig med at skrive andre ting, jeg kunne lave, fordi jeg kan jo ligesom ikke fortsætte den, hvis det er, at jeg... Ja, så skete der lige noget på min telefon. Men jeg kan jo ligesom ikke fortsætte kanalen, hvis ikke jeg har nogle idéer til, hvad der er, jeg kan lave her. Men det må jo blive som det er nu. Jeg tror, man har det her telt her, som ja, så skal jeg bare tilbage til Yggdris, tror han må. Det var snart da. Men jeg tænker, når vi lige er gået tilbage med teltet og har sat det på og sådan noget, så er det vist også på tide, vi stopper. Jeg tror nemlig ikke, at de videoer her... man kan også se teltet. Jeg tror nemlig ikke, at videoerne her til at starte med kommer til at være så lange. Og når jeg har brugt Bandicam, så jeg tror heroppe i min video... Jeg har nemlig ikke betalt for det. Så jeg tror heroppe i min video kommer nok til at stå... Sorry. Heroppe i min video kommer nok til at stå Bandicam eller sådan noget. Det må jeg så lige leve med. Fordi jeg kan altså ikke gøre noget ved det. Så det er jo meget godt, kan man så sige. Eller noget i den stil. Nej, okay. Jeg er god til at hoppe lige nu, eller... Okay, lad os bare prøve at se, om det vil gå bedre den her gang.
Sådan der. Så skal vi over til ham her med hans telt. Og I må undskylde, hvis det lægger lidt. Det er en meget gammel computer, jeg sidder og spiller på. Men det håber jeg, at I vil leve med. Fordi, altså ja, jeg vil da prøve at gøre så meget som muligt, for at det ikke kommer til at lægge. Men jeg kan jo ikke love noget. Ligesom jeg ikke kan love, at jeg vinder et løb, kan jeg heller ikke love noget. Så lad os se at få sat de her lapper på. Der er ikke godt nok mange huller i deres telt. Og en lille lap. Okay. Jeg føler godt, de kan gøre noget bedre ved det her. Ej, hvis jeg virkelig... godt. Så mangler vi da kun 5 lapper. Ej, jeg håber... det skal jeg. Okay. Næsten færdig. Jeg håber egentlig, vi synes, om at jeg laver de her quests. Hvor er den sidste lap? Jeg har overset en lap. Hvor er den? Der. Okay, et sted, hvor man virkelig ikke kunne se. Nå, jeg kunne godt nå det mindste. Sådan der. Så lad os gå og forklare den quest. Nå, jeg kan også sige til, hvis jeg synes, der er nogle steder, jeg skal ud hen. Nå, han har en quest mere, det ved jeg godt. Men nu må vi lige se her. Så rider vi lige tilbage her, fordi nu skal I se her. Tak fordi I gad at se med. Håber I nåede videoen. Meget gerne skrive, hvis I synes, der er et sted, jeg skal tage hen. Men ellers, så ses vi bare næste gang. Hej!